laver Benjamin forsøg med cola og Mentos. Men jeg kan jo følge nu på en gang. Det er med at skynde sig så. Kan nu vælge at skynde sig? Jeg kan ikke få frem noget på en gang. Gør nu. Hvordan gjorde Inger? Hun har sådan en lille glas. Jeg skal jeg prøve glas. Læg 3 sådan lige. Brrr. Bare lige på. Så 3 og så brrr. Hvad er du bange for? Men det mangler en. Woo! Så siger jeg lidt mere. Det er der ikke så meget tilbage med. Nej. Resten skal vi drikke. Nej, ikke med Mentos i. Så stopper vi. Så siger jeg et foto. Det skal være inden den er på væk. Så se hvor meget der allerede er røget ud.